9.2.16 Nordic Marine Service er i Hundested og dykke på Henriette. Dykkeren er Robert Hansen. Værsgo. Ja. Jeg ligger her i bagbords side i Hundested, og vi dykker på Henriette her. Og vi har bogtrosteren her. Og propelblad nummer 1 derinde. Kan man se, der er 2 postvejsninger, reparationer på det. Og det ser rimelig ok ud. Inde ved skrueakslen kan man se noget orange tovværk, som sidder lidt i klemme mellem skrueakslen og gearkassen. Jeg ved ikke, om man får et billede af det der, Thomas. Ja, det kan man godt se. Der sidder noget orange tovværk. Og blad nummer 2. Det er bukket. Kan man se det? Ja, hej. Jeg stikker lige en tommestok derind. Der er det over mod styrbords side. Og blad nummer 3. Det har også en del hakker, små hakker. Ellers ikke så meget. Blad nummer 4. Det er bukket meget. Helt herfra. Og dertil så bøjer det spidsen helt ret herude af mod bagbords side. Oppe i toppen kan man se, det er bukket også. Og der er det bukket mod styrbord. Og der er et rør mere hernede, der er ikke noget i. Jeg prøver lige at svømme over på styrbords side og se, om man kan se noget derovre fra. Jeg kan også se tovværket derinde. Ja, man kan godt se en lille smule. Ja, der. Jeg kan lige prøve at pege på det. Det er svært at se. Der er også lidt søgang hernede. Kan I se det der? Ja, vi kan godt se, der sidder et eller andet og blafrer. Ja. Det er, jeg har tommestokken nu, der sidder tovværket. Har det. Og så som sagt, så er propelbladene er bukket. Vi har set det, vi gerne vil. Vi slutter. Ja.